Hver gang vi kommer til et af de 9 bord, så har alle 2 stemmer. En stemme er en streg, og den streg sætter man ved 2 forskellige ting, som man mener er bedst, mest interessante eller vigtigst ved det bord, man kommer til. Hvor går I i skole hen? Jeg går på HTX, 3. årgang. Jeg går på handelsgymnasiet. Kan I lige kort forklare, hvad går det her ud på? Ja, det var lige den ene under flækken. Det er at de unge skal komme med nogle foretræk, i stedet for at de voksne skal bestemme. Hvad er der noget? Er det nogle gode forslag, I har fundet på? Ja, skide gode. Hvad er det bedste, I er kommet op ved jeres bord? At rygerne de skal have flere rettigheder. Og de skal f.eks. have rygeskole på skolen. De må forlade skolen for at kunne ryge. Okay. Hvad er det vigtigste, I har stødt på indtil nu, som I synes, I skal lære? Det er spændende at underholde timer. Ja. Det er fordi, jeg... Der er så mange vigtige, jeg kan ikke sige, at det er noget af det mest vigtigste. Jeg har kun stået her ved det her bord her og været leder, så jeg kan ikke sige, hvad det mest vigtigste er. Jeg synes, det er en masse emner, der er meget store emner, der er, som vi hurtigt skal den der overblik over. Ja. Så man kunne godt have delt det meget mere op, vil jeg sige, men jeg håber på, at der kommer noget godt ud af det. Ja, det er også mange. Så er det Tror I, det er noget, at politikerne gider lytte til, det I finder på her? Ja, det håber jeg virkelig. Det er lige, hvad man skal. Ja. Det skal. Altså, det er lovet. Ja. Jeg vil jo ikke lave det her. Holdet er lovet. Nej. Ja. Ja. Tror I, det er noget, politikerne gider lytte til det her? Ja, det håber vi. Ja. Tror I, at de vil bruge det sådan noget? Vi skal over til det, så får du lej. Der var mange, der ville have billigere, sundere og bedre kvalitetsmad i kantinerne. Og der var mange sådan jordnære ting i forhold til, at man gerne vil have højere SU, og man gerne vil have billigere offentlig transport. Og ja, det der var højst i min gruppe, det var billigere sund mad i butikker. Jeg havde, at folk gerne ville have billigere alkohol. Og så var det, at det skulle være billigere på infektionscenter og biotransport. Og så ville rygerne også gerne have lov til at forlade skolen, det gav med, og til at ryge. Det er faktisk en fuldfester, at mange gange har flere af rolex, og billigere og bedre kantiner i skolerne.